Men jeg har lige noteret, at Morten han er taget hjem, fordi han er åbenbart slået. Han er taget hjem? Hans forældre er lige ringet. Ja. Så vil han vel sige noget til os? Nej, det er da mærkeligt. Er du sikker? Jeg har lige talt med hans mor. Nå. Det ved jeg ikke. Har I, hvorfor spørger jeg? Men vi kan bare ikke finde ham, men så er han nødt til hjem. Ja, okay. Så vi begynder at sige det til andre. Ja. Tak til jer. Husk lige at komme til aftensmaden. Hvor er de andre henne? Det ved jeg sgu da ikke. Skal vi ikke gå ind derinde? Jo. Hey, skal vi ikke spise noget af det der kage, vi har gemt ud i køleskabet? Ej, jo. Vil du lige gå ud og hente det? Jo, jeg går ud og hente det. Hvad fanden laver du det kage? Hvad mener du? Hvor kage er kage? Jeg skulle ikke spise nogen kage. Ej, hvad mener du? Du skulle selv være egoist. Du er så pisse egoistisk Ja, altid. så skulle du selv spise kage. Så skulle du, fordi du er så fed. Ej, jeg gider ikke, det bliver med det. Nej, du er bare smid. Jeg er ikke fed. Hun er bare fed. Jeg kan bare lave min egen kage. Jeg er ikke fed. Jeg er altså ikke fed. Jeg er ligeglad, hvad hun siger. Jeg er ikke fed. For helvede, I er også bare så dum. Fed. Det er Jeppe, der har spist kagen. Jeg må finde Liva. Så kan du ligge her. Spille volley med dig selv for evigt. Okay, Jeg leder efter Liva, fordi vi bliver uvenner. så ligger I der. Nej, det er ikke Liva, vel? Det ved jeg ikke. Nej, det er Liva. Det er jo min skyld det hele, fordi vi blev uvenner, og jeg fik ikke fortalt hende, det var Jeppe, der havde spist alt kagen. Og det er jo min skyld, Liva, hun er død nu. Kom, vi går ned til fokus. Så kan du ned og købe noget slik, så bliver det helt godt igen. Ja. Nej, det er Rose. Hun er jo død! Hvad skal vi gøre? Vi kan jo ikke bare som dø. Det bliver vores tur næste gang. Ja, vi bliver nødt til at gå til Svære. Kan vi ikke bare flygte? Kan vi ikke bare flygte væk fra det hele? Ej, nu må vi komme til bunds i den her sag. Svære, han ved sikkert ikke noget. Okay, så snakker vi med Svære. Svære? Ja, Vi har altså lige brug for at snakke lidt med dig. det er noget, eller? Men det er bare... Der er sket så mange underlige ting. Nå. Hvad, er det noget alvorligt? Det kan vi godt sige. Okay. Men nogle gange sker der noget her på Smededal, altså som er uforklarligt, men jeg ved ikke. Jeg får jo fortælle jer en historie, der er sket for 20 år siden. Den er altså ret skræt. Vi hørte? Ja, vi var klar. Det var, at det var lige efter jeg blev ansat. Så skete det, at en morgen, der havde vi noget, der hed kartoffelkælderen, hvor vi hentede vores grøntsager og sådan noget, ikke? En morgen, vi skulle ned og hente nogle grøntsager, så er der en, der hedder Peter, der løber ned, ikke? Og han kommer skrigende tilbage, og så fortæller han, at Emil, som også var elev her, han lå ned i kartoffelkælderen og var helt livløs.
Og vi er så 2 lærere, der løber ned, ikke? Og så viser det sig, at Emil han er død. Og der er ikke nogen, der kan forklare det. Altså, det værste ved Emil, det var jo, at ugerne op til, at han dør, det er, at der blev han mobbet temmelig alvorligt. Og især fordi vi havde noget folkedans, hvor han kunne utrolig godt lide at danse polkadans. Og det mobbede de andre elever ham med. Men altså, han døde. Og der er ikke nogen, der kan forklare, hvorfor. Men altså, jeg håber ikke, jeres ting det er lige så alvorligt. Nej, det er ikke. Okay, nå, det er det ikke. Nej, det var før. Ja. Men hvis I har brug for at snakke om så kom igen, ikke? Jo. Okay. Kan I have det godt? Det er virkelig mærkeligt, alt det der svære, han sagde. Ja, det minder selv meget om det, der er sket. Skal vi prøve at gå ned i kartoffelkælderen og undersøge det? Jamen, dit køkken. Ja, der har jeg været i køkken. Skal vi gøre det senere? Okay, så gør vi senere. Okay. Ja. Ej, jeg tror bare, det er en kat. Det var en kat. Det her. Tror du, det er en god idé? Vi bliver nødt til at gøre det. Ja, damerne først. Ej, du går først. Gør det nu bare. Vi bliver nødt til det. Au. Au. Pas på. For sent. Gå nu ind. Der er ikke noget at være bange Ja. for. Nu kan du få den i røven! Det er din tur, møgluder! Jeg giver 2 mander. Og så bruger jeg den her, som giver... Så kaster jeg